De usynlige aftaler, som jeg kan bryde af løfter, som jeg ikke længere behøver at holde. Disse mure er ikke synlige, disse er usynlige aftaler, løfter fra fortiden, energetiske pagter af frygt, tvungne sjælskontrakter, ubevidste loyaliteter. Disse aftaler har måske beskyttet mig i en tid, men de har ikke længere nogen grund til at eksistere. Selv når de fungerer som et program i baggrunden, får de mig til at gentage de samme mønstre, uden at jeg forstår hvorfor. Nøglen, jeg kan bryde dem, ikke i kamp, ikke i frygt, men i klarhed og suverænitet. Et bevidst valg er nok, et klart ord, en fuldstændig tilbagevend til min vibrationelle autoritet. Jeg behøver ikke for evigt at adlyde et løfte, der ikke længere passer til mig. Min sjæl er levende, den bevæger sig, den udvikler sig. Jeg er ikke bundet til fortiden, jeg annullerer enhver aftale, kontrakt, ed, pagt eller loyalitet, som ikke længere tjener min sandhed. Jeg tager min energi tilbage her og nu. Alt som ikke er mit vender tilbage til sin rette plads. Jeg føler, hvordan en byrde løfter sig. Jeg har netop lukket en usynlig dør. Jeg bryder de usynlige aftaler, der stadig binder mig. Jeg tager min energi og min suverænitet tilbage. Jeg skylder intet til det, som ikke er min sandhed.